Den her er en dieselmotor. Nu har vi set benzinmotor, hvor vi tager kompressionsprøver. På en dieselmotor, der tager vi nu det her en Goller-tester. Det er en underkompressionstest, der viser, hvor mange procent utætheder der kan være mellem cylinder og foring. Prøv bare at starte den. Skalaen den går fra 0 til 100, og på den her der har vi 30%, og den holder sig inden for det grønne område. Goller-testeren kan bruges til at indikere andre fejl på dieselmotorer, f.eks. hvor dieselerne er indbygget i motoren. Der kan være en lækage, og det kan vises til Goller-testeren.